så laver man nogle fede gnister. Og så skulle man meget gerne få ilden til at blusse. Hov, det vil den så ikke helt, som jeg vil. Sådan. Så er der ild. Jeg går lige ud og ser, hvem det var, der kom. Så kan vi gå til den. Og den er simpelthen frosset ihjel. Og det er ikke fordi den er frosset, fordi det er blevet koldt, men den har ikke fået mad nok. Og hvis ikke den får mad nok, så er det ligesom om man slukker for en kontakt. Så dør den. Og den dør helt stille og roligt. Det er ikke noget med, at den har ondt eller noget. Ikke det, der ligner. Så, skal vi se. Og så der. Let's take a walk. Vi går den her vej. Den vej ud af. Niels, hvis vi lige går her, kan du fortælle lidt om, hvor det er, vi egentlig kan finde os, og hvad det hele går ud på? Det kommer jeg lige med om et øjeblik, når vi er ude i baghaven her. Så vil jeg komme ind på det. Sådan ganske kort. Vi befinder os på en stor gård i den landsby, der hedder Kolsbæk. Og for nogle tid siden var der en mand, der hedder Jakob Jeltring, der overtog gården. Og hans planer med det her sted er faktisk at lade det overgå til en form for, eller flere former for natur. Noget kan blive til skov. Noget kan måske blive til krat og steder, hvor man har, det kunne være æbletræer, det kunne være mange forskellige ting. Vi har jo hassel og hyld og slåen og alle sådan nogle forskellige sorter af gamle planter, danske planter. Det kunne man godt forestille sig kunne komme i spil her. Og hvordan det kommer til at gå, det ved vi slet ikke endnu. Fordi Jakob, han skal først lave ansøgninger til forskellige myndigheder for at få lov til at arbejde med de planer, som han har. Det er ikke bare noget, man lige får lov til. Tværtimod, så kræver det virkelig myndighedernes tilladelser til det. Men i øjeblikket er der noget, der hedder Grøn Trepart over hele Danmark. Det er sådan et arbejdsfællesskab, kan man sige, mellem Danmarks Naturfredningsforening og staten og landbruget, hvor man vil udtage nogle arealer for at give mulighed for mere natur. Vi mangler simpelthen natur. Den er så hærget i virkeligheden, den vi har, fordi vi ikke har passet godt nok på den. Det er ikke nogens skyld. Det er faktisk, hvis man skal give skylden til nogen, så er det os alle sammen, der er skyld i, at det er gået sådan. Men hvis vi begynder at tænke anderledes, og hvis vi begynder at lave en lille bro over åen, der ligger lige hernede bag for eksempel, så man kan gå og komme, ja, så kan vi gå ud og undersøge, hvad er der egentlig? Hvad er der i dag
af dyr og planter derude. Og hvad vil det betyde, når der bliver omlagt til andre formål? Hvad vil det komme til at betyde? Det kan man følge, og især jer, som går i skole. Det er lige oplagt, at I kommer ud og følger med i det her. Det kan være, fordi skolen kommer her. Det kan være, fordi I selv vil være med. Eller vi i weekender kan lave en eller anden form for arbejde for Jakob, når den tid kommer. Vi skal ikke stå stille ret længe her, fordi så bliver vi bare kolde. Jeg forestiller mig, at vi lige går derhen, og så går vi over bakken og over på den anden side, så vi ikke bliver blæst helt væk. Og når vi synes, vi er blevet blæst nok igennem, så kommer vi tilbage, får noget kaffe, eller te, eller chokolademælk. Altså ikke kokio, men chokolade, som er varmet op, og så noget kage. Og så kan vi snakke lidt om, hvad er mulighederne, og hvad er det, I kan være med til. Navi? Der er en helt blok her. Ja. Jeg så det også. Ja. Ja, der er jo en hel bunke. Ja. Ja. Det er lige til at give vi tager lige lidt. Vi tager lidt kanel eller noget andet, så de får en anden farve. Og så kan vi dele dem ud som flyvernavn. Yep. Vi var jo lidt frække, da jeg var barn. Så det gjorde vi. We have about 20, 25, maybe 30 in the area. Yes. The deer is jumping over right here. Listen. Yes. The deer are going to jump. Yes, they are jumping right here. Shall we try? You can try. No. But And fail. Yeah. there's an opportunity to do something. Hvis vi tager en lang stage, altså en 3 meter granrafte, så stikker vi den bare ned i bunden, og så hopper vi over. Nå ja. Det er jo klart. Ja, det er det. Det er en af de muligheder, der er, når der ikke er en bro. Så har man sin granrafte med sig. Den kan man også bruge som spyd, hvis man gerne vil have sådan et stykke kronvildt. Man skal bare huske, hvornår man må skyde dem. Det er lige det. Der er nogle regler. Når grøften er så relativt dyb her, så hænger det jo sammen med, at man har dyrket landbrug langt ind i området her, og langt ude på den anden side, i masser af år. Og hver gang man har skulle have et stykke jord, der ikke har været for vådt til afgrøder, så har man måttet høvle lidt af bunden her af åen. Altså man har simpelthen gravet den dybere og dybere for at komme af med vandet. Så resultatet er i dag, at det er lidt svært at komme over. Men det er der råd for. Jeg har nogle stolper, sådan en 3 meter lange stolper, og så har jeg noget krydsfiner, så kan man altid lige lave en hurtig bro. Det er lige det. Må vi dæmme den op? Nej, det må ikke dæmmes op. Nå. Der har vi det igen, at der ligger nogle regulativer, som er meget, meget klare. Og det kan vi ikke komme udenom. Og vi skal ikke begynde at
at prøve det. Nej. Fordi så får vi en masse ballade ud af det. Det går ikke. Der er for mange, der bliver våde om sagerne. Så ligger der en ganske udmærket bro her. Men den er jo ikke lige så sjov, som hvis man selv laver den, eller tager raften og hopper over. Men det er også den eneste, der er her i meget lang distance dernede af. Vi går bare op over her, fordi det bliver for koldt, hvis vi er herude for længe. Så lad os lige komme op på toppen. Der står der imellem de der baller. Der er lige en lille forhøjning, og der ligger, eller har ligget en gravhøj. Sandsynligvis lige så stor som den, der ligger på den anden side herovre. Jeg var jo med over at grave den ud i sin tid. Og det er 30 år siden, i hvert fald. Det er det. Og lugter til igen. This is a space where Bronze Age people have lived, and over there by the roads you see, there has been a burial, yes, and there was 19 burials in a big hill. Yes. Men vi går ikke derover. It's too cold. Yeah. We are going that way. Just spray them. There's an opportunity For regeneration. Regeneration, yes. Exactly. Yeah. Mange små frø inde i dem her. Og fuglene kommer simpelthen bare og sætter sig på dem og spiser. Og hvis ikke de spiser, så bliver det her måske til nye træer.
Der er små larver derinde bagved. Ja. What is making them small? It's a bird. Oh, Yes. it's A a woodpecker. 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 Yes, Wow. that's right. Gosh, it's got substantial. Ja, her kan vi faktisk, jeg er lige ved at sige, gå i flere timer. Så stort er området herude bagved. Og det er meningen, set fra Jakobs side i hvert fald, at der skal være plads til nogle vandhuller. Altså, de skal simpelthen opstå. Og jeg kan se flere steder, der vil det være muligt. Hvis man bare piller en lille smule ved drænene, så er der ingen tvivl om, at så kører det. Så kommer det helt af sig selv. Kom herover. Nu er vi lige på kanten. Vi kan lige gå op til højen, der ligger derovre. Det er en bronzealderhøj, og der er altså begravet mennesker i den. Det er egentlig meget specielt, og jeg kan lige fortælle jer lidt om, hvordan man bygger sådan en, når vi kommer derop. Så kan vi jo lige kigge og se, om der skulle være nogle spor i sneen udover vores. Der er revspor. Fox. Oh, that's a fox. Yes. There. In that hole. What's that, a fox? Foxhole? Yeah, it's a fox. The red one. Yeah, the red. While they are coming, I can tell you that this landscape here is a part of that farm. Okay. Yes. And that looks like a burial mound over there. Yes. And we have a lot of burials right in that direction behind that one there. And but what's this? This is not. This is too steep. This is a burial. This is all right. Okay, it's quite good. Yeah. I've been on this. And I think it'll be about 3,000 years. Maybe a little more. Wow, it's amazing.